øjne, du. Og kom on, mit par rev, du. Det er da Jens Åke her, du. Hallo. Hallo, er I det? Hallo. Og godt nytår i uger. Nå, kom I godt ind i det nye år. Jeg er blevet skyldet her i morgen. Jeg fik en raket i rev. Af for satan. Af for helvede. Og det var fanden gammel, der var en flyvdue nu. Ja, men det var en fin udsigt, det op der. Jeg kom der ned fra måneder igen. Ja, nu er jeg blevet så forkølet og ned i fanden gammel. Ja, føj for satan. Føj for helvede. Så det sidste uge, hold kæft, det var koldt. Det var så koldt af pisseristæninger og skæbrunkakker. Jeg er fandme gammel nok, du. Men nu er der jo begyndt at tøje lidt i uger, og nu pisse regner det. Ja, og brejs. En af morgenen hver uge går. Jeg har fandme gammel så ondt i en tand, du. Så brejs det fandme gammel, inden jeg nej skal få mig. Lige ind over tanden, og så råfte jeg af for satan. Af for helvede. Så havde jeg da heldigvis en knip med i lommen, og så jeg sat fast i en is, så lidt blæst ind om min tegn. Jeg ved heller ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men det kunne det. Fandengarme. Ja. Fandengarme. Nu må jeg heller komme ind og få en spantel af, for jeg er fandengarme ondt i halsen. Det er sgu. Ja, og en spand sup, det tror jeg også, det vil være godt, du. Giv jer et godt morgen. Åh, ja. Jeg tror, jeg fandt en gang med, at video var slut, men det var en skidt, du. Det var lige lidt tid i hullen, du. Fandt en gang, du.